Hej og velkommen til unboxing af denne her super lækre støvle fra Waldläufer. Den kommer her. Vi synes, den har en helt fantastisk farve. Prøv at se her. Støvlen har en god skridfast sål. Der er lidt ekstra vidde, en H-vidde hen over forfoden, og der er god fast hælkap. Der er snøre, og øverst sidder der kroge, så man nemt kan tage den på. Støvlen har udtagelige indlæg til dig, der har egne indlæg. Og den er vandtæt. Så har vi også støvlen i en lav udgave, som den her sko på samme pasform. Igen med H-læs her foran og kraftige såler og waterproof og udtagelige såler.